I got it. Efterlad ham! Efterlad ham! Efterlad ham! Jeg når det ikke. Jeg når det ikke. Jo, du gør. Kom nu, Jacob. Nej, jeg gør ikke. Jeg dør lige på kanten. Initiate turbo speed, Jacob, din autist. Jeg dør lige på kanten. No! Jeg dør lige på kanten. Nej, gør ikke, gør ikke. Nej, gør ikke. Oh, man. Inia kan ikke cash and break. No. Men nummer 6, what the fuck?